Jeg hedder Torben Poulsen. Jeg er indehaver af TP Motorsport, og jeg har specialiseret mig i at lave Lotus-rutiner. Motorsport er en meget, meget stor passion, jeg har. Min kone mener, at jeg er gift med motorsporten, og jeg har bare familien, fordi det ser pænt ud, man har en familie. Motorsport har altid interesseret mig, helt fra jeg købte mit allerførste bil Motorsport tilbage i starten af 70'erne, og sad og læste om de store rallykører. Det var rally, der var den helt store passion dengang. Tilbage i 88, der byggede jeg min første racerbil til mig selv, og brugte alt, hvad jeg ejede og lidt til på at lave mig en bil, og kørte med en år, var uheldig og stod rigtig meget på hovedet med den. Og så var det så min daværende kæreste, som er min kone nu, at vi blev enige om, nu havde jeg nok prøvet det her. Nu havde jeg nok brugt alle penge i hele verden på det her. Grunden til, at jeg egentlig kørte motorløb selv, det var jo for at se det, man har gået og lavet i garagen, om det virkede. Nu har jeg så en hel masse, der kan testkøre for mig i stedet for, og så kan jeg faktisk tjene penge på det samtidig. Det er jo fantastisk. Cortina Racing er jo et lille racerteam, som består af Hans Kongelige Højhed Prins Joachim, Oscar Davidsen Sesby og Martin Berner. Og så er der jeg, Torben, som er, de kalder mig chefmekaniker. Jeg er i hvert fald mekaniker. Mit job på teamet er jo at få bilerne til at køre. Selvfølgelig er det rigtig godt, når kørerne kommer ind på en førsteplads og har vundet løb. Men det er jo en lige så stor sejr for mig, når hele pakken er kommet i mål, og hele bilen virker. Og især motoren, som er jo det, der er allermest under stress. Når jeg står på motorbanen og skal kigge på langsiden, de kommer kørende, så står jeg med øret. Den har lidt høj tænding måske. Den der kan jeg høre gearskiftet, der er lige lidt der. Det er jo det min force, og det er det der med, at jeg ikke... hvis jeg hører, der er en forkert lyd, så må vi finde ud af, hvor den lyd er der. Fordi det er jo ligesom det, der er mit arbejde. Jeg nørder med tingene på en anden måde, end som en autosmekaniker gør. For at have optimeret bilen korrekt, så skal man selvfølgelig bygge motoren, som den skal. Og den har jeg en såkaldt dynobænk, jeg sætter den op i, hvor jeg kører den rigtig mange gange og udsætter den for maksimum stress. Min erfaring med at lave racerbiler og racermotorer er jo direkte parallelt til en almindelig gadebil. Det gælder jo stadigvæk det samme. God benzin, god olie, det gør, at tingene holder. Benzin skal være i orden, fordi det er jo ligesom blod i kroppen. Hvis blod ikke virker i kroppen, jamen så fungerer vi heller ikke, og det gør det altså ikke på en motor. Oktantallet på benzinen er jo delt ind i 3 kategorier. Der er 92 oktan, der er 95 oktan, og så er der 99 oktan. Og oktantallet er jo med til at bestemme, hvor høj en tænding du kan køre med i motoren, i forhold til, hvornår du får en tændingsbanken. Tændingsbanken gør, at den tænder på et forkert tidspunkt, så bliver der sådan en detonation i motoren. Du får sådan en meget ubehagelig klirren, og det gør, at hvis man bliver ved med at køre med det, så på et tidspunkt smelter den simpelthen stemplerne. Det er meget farligt. Moderne motor har jo så indbygget en bankesensor, som så siger, den siger, dik dernede nu, så justerer jeg tændingen tilbage. Det betyder så også, at de hestekræfter, du måske troede, du havde til rådighed, som fabrikken har opgivet, dem har du så lige pludselig ikke. Fordi du, i og med, at det er tændingen, der er afgørende for, at den yder det maksimale. Den hestekraftopgivelse, der er fra fabrikken af, det er ud fra, at den kører maksimal tænding, maksimalt på det hele. Hvis man så hælder en benzin på, som har et lavere oktantal, så justerer motoren. Den kan sagtens køre på det, men den justerer bare ned, så den ikke er optimal. Og det er klart, hvis vi så har en 99 oktan på i stedet for en 92 eller 95, det gør, at motoren så yder det maksimale, hvad den kan. Så vi kører V-power altid. Jeg har ingen plan om at stoppe det her. Det her er min passion. Det er det her, jeg brænder for. Det er det, der er en meget, meget stor del af mit liv. Min kone har flere gange sagt, at det kunne da være hyggeligt med et hus eller en lejlighed et sted. Men jeg kan slet ikke forestille mig at skulle kun være det her. Og jeg tror, at den dag jeg stopper, så er det fordi, jeg bliver båret væk herfra.